Goddag, Carla. Hej. Kan du fortælle noget om, hvor du er henne lige nu? Jeg er i Berlin. Ja. Hvor henne i Berlin er du nu? Jamen, ja. Nederlandene ham den psykopatiske mand. Ja. Er det ham, vi andre vi kalder for Hitler? Ja. Okay. Hvad har han så lavet? Det er fordi, der er en mur lige derude. Derude? Ja. Nå, der så nogle rester af en mur, ja. Okay. Den er 3 meter høj. Ja. Men det er jo ikke ham, der har lavet muren, jo. Nej, det var sådan nogle folk. Ja, okay. Men hvad lavede han så ham der, den psykopatiske mand? Ja, han dræbte nogle mennesker. Ja, okay. Det lyder heller ikke særlig smart. Men der er mange mennesker. Ja, det skulle da ikke noget. Så... Nå, men hvad skal du så lave nu? Ja, det ved jeg ikke. Okay. Hvor skal du hen bagefter her? Så skal jeg over og spise. Hvad skal du have at spise? Okay. Så skal jeg kebab. Nå, det var ikke tosset. Kan du godt lide kebab? Ja. Okay, så slukker jeg nu så. Okay. Så siger jeg tak for interviewet. Det var så lækkert.